Der kommer cirkuslapperne. Cykelmyggen Egon er tilbage i en splinter ny biograffilm. Kom så, Miranda. Hård spurt. Sammen med minibilen og alle de andre. Publikum klapper bare af dig, fordi du er så lille. Jeg kan det alt muligt svært. Minibilen står på! Nu har Dagmar forstået sin fod, så kan hun ikke danse mere. Dit squat. I skræbeskoven lurer en farlig røverbande. Hvad laver du her i skræbeskoven? Ikke noget. Hvis ikke du er med os, så er du imod os. Jamen, jeg tror, jeg er for lille til at være røver. Au. Ej, nej, en hånd i en krukke. Hvor er han? Det aner jeg ikke. Er jeg også ligeglad? Du er nødt til at finde ham, Egon. Vågn op, Didrik! Du skynder os, inden de kommer og stikker os i. Mini er en forhærdet forbryder. Vi taler om grov banderelateret kriminalitet. Han skal stikkes ihjel. Det står i loven. Det er en røverhistorie fyldt med god musik og en masse overraskelser. Stop ham! Hey, hvorfor slap du snoren? Så kan vi også lege sammen. Ja, nu er jeg blevet en rigtig røver. Ja, helt sikkert. Men pas på, for du kan få både myrekryb, bistik og håret fyldt af cirkuslopper. Min cykel er stjålet, jeg aner ikke, hvem der har hugget den. Cykelmyggen og minibilen kan ses i biograferne fra den 12. juni. Siger, han kan få sin åndssvage cykel igen, hvis han skaffer os 100 krukker honning. Jamen, ikke, der er jo en myg, og mygge kan da ikke lave honning.